Man kan også motionere, og så er der leg. Man kan spille bold, og man kan hoppe for vores vipper. 1, 3 og 5 meter vip, det er lidt unikt. Det er ikke ret mange steder i landet, der er tre vipper i eget bassin, og så udendørs. Vi har mange ældre morgenbadere, som lægger ud gratis ud. Vi har mange tredje generations forældre, som har kommet i svømmeklubben også, og stadig kommer i svømmeklubben med deres børn og børnebørn. Og så alle kan komme her. Der er mulighed for svømmeundervisning. Allerede midt i maj måned har man indskrivning op i Havnehallen, vores ultra svømmeklub. Har 2 timer, hvor de indskriver. Vi har også muligheder for at leje det ud til private. Der leger det til børnefødselsdag. Enten uden for åbningstiden, eller kommer i åbningstiden og får noget kaffe og kage og kakao og sodavand og boller. Og man har også mulighed for at leje det til boldgartner. Sæsonen den strækker sig fra sidst i maj til sidst i august. Typisk 13 uger. Vi har et lille softbassin, som er 20 cm til de helt små bebser. Og så har vi et børnebassin, der er 80 cm dybt, man også bruger til undervisning til de små børn. Og så har vi et konkurrencebassin, der er 25 meter langt med 6 baner. Og det er 1,20 i den ene ende og 1,70 i den dybe. Og så har vi et stort springbassin, der er 3,80 dybt. Herluf Magle, det er verdens navle. Og det ligger midt på Sjælland. Den ligger midt imellem Næstved, Ringsted og Glumsø. Der er 10 til Næstved, 6 til Glumsø og 5 til Ringsted.